træt af at gå i almindelig skole eller på gymnasium? Ønsker du at få en erhvervsrettet ungdomsuddannelse? Har du lyst til at prøve noget nyt? Vil du være tæt sammen med andre unge i 5 måneder? Vil du bruge dine hænder og dit hoved? Så er TOC med Skoleskibet Georg Stage lige noget for dig. En uddannelse på Skoleskibet Georg Stage giver dig en helt ny måde at se verden og dig selv på. Du lærer at blive god til at være sammen med mange andre mennesker, og du lærer at blive god til at lære. Det er også starten på en lederuddannelse. Med et eksamenspapir fra den erhvervsrettede ungdomsuddannelse på Georg Stage i hånden, står verden åben for dig som en stor arbejdsplads. Du kan med det samme få job som skibsassistent, og hvis du senere får lyst til det, kan du læse videre til styrmand, skibsfører, sætteskiber, maskinmester, maskinchef, skibsofficer eller skibskok. Det fedeste ved at være kokkeelev på Georg Stage, det er, at man har så meget ansvar, og man skal selv sørge for at koordinere det, og ens hovmester spørger en, hvad man gerne vil lave, og man kan lave så mange forskellige ting, fordi at vi skal helst lave noget nyt hver dag. Et papir fra Georg Stage er virkelig noget værd, og det ved man rundt omkring på rederierne, i shippingvirksomhederne, i offshore og i den maritime industri. Når jeg rækker af på Lille Dan, så har jeg gennem mange år altid benyttet 5-6 Georg Stage-elever. Og Georg Stage-elever, ja, dem får jeg, fordi de er relateret til sejlskibet, ikke? Og fordi Georg Stage altid er dygtig på at levere motiverede, selvstændige unge mennesker, ikke? Altså, de har evnen til ligesom at planlægge arbejdet og udføre arbejdet og forstår den der, det sømandsmæssige og det glæden ved at gøre tingene ordentligt, ikke? Du behøver ikke at være sikker på, at havet skal være din arbejdsplads for at tage et skoleophold på Georg Stage. På et 5-måneders TOC med skibet kan du finde ud af, om livet til søs er noget for dig. Mange bliver bidt af at arbejde på havet og vil ikke kunne forestille sig at lave andet. Det var bare noget, jeg blev bidt af. Jeg kom herud, det var noget, jeg kunne lide. Den friske luft og arbejde ude. Man er ude, så er man ude og arbejde. Når man er hjemme, så er man hjemme og fri. Det synes jeg er dejligt. Andre går fra bord efter togtet, fortsætter i det maritime i land eller begynder på noget helt nyt. Men de får alle sammen alligevel en masse med sig, som de kan bruge senere i livet. Derfor er et skoleskibsophold aldrig spildt. Som elever kommer I til at bo tæt sammen. Om natten ligger I i hængekøjer på banjerne. Det har i mange 100 år været søfolks foretrukne måde at sove på. På banjerne har I undervisning om dagen, og det er også her I spiser. Besætningen fungerer også som undervisere ombord. De er alle uddannede søfolk og har sejlet en del år. Derfor har de en viden, der smitter af, og det giver en levende undervisning. Skoleskibet Georg Stage er noget for dig, der har eventyr i blodet, gerne vil kombinere teori og praksis og bare vil lære på en anden måde.